Og så boys, har vi et godt i dag, eller hvad? Selvfølgelig har vi det, fordi det er fredag, og det er også en dag, hvor jeg selvfølgelig er tilbage med en universitet kongerne af Premier League, mine damer og herrer, så som vi kan se på skærmen her. Oh yes, we are back. Bournemouth står den altså på udbane. Vi skal spille på Vitality Stadium, og lige hurtigt for at få opgjort, eller lige få opklaret noget, som jeg kiggede på i sidste episode. Så var der lige det her med Marcos Llorentes udviklingsplan, fordi som I ved, jeg var ved at gøre ham fra en højre midt til en central midtbanespiller. Og basically, så sagde jeg i sidste episode, at vi kunne se, at vi fik den her mail omkring, han er ved at være klar til at skifte position, det går skide godt og sådan noget der. Vi fik at vide, at der var stadigvæk 2 uger endnu tilbage, så jeg troede, man stadigvæk skulle vente. Der var så mange af jer i kommentarfeltet, tak til jer først og fremmest for at gøre det, der gjorde opmærksom på, at jeg skal egentlig bare gå ind og skifte position til central midt. Ja, yeah, that's it. Nu er det faktisk klaret. Så ja, det var faktisk overhovedet ikke særlig svært. Igen, jeg var overbevist om, at man lige skulle vente det sidste stykke. Jeg kunne faktisk bare gøre det med det samme. Så tak til jer for at gøre opmærksom på det, så er der styr på det i hvert fald. Og så var der også lige det her med Nkunku, hvor jeg jo egentlig, som I ganske rigtigt siger, jeg kan bare rykke ham lidt længere tilbage. Kan vi vide, hvor langt man kan komme tilbage? Sådan en CF her for eksempel. There we go. Så hvad ellers, som sender forward, så kører det. Så har alle spillere på holdet faktisk den position, de gerne vil have. Så ja. Nice! Og med det, så tænker jeg faktisk bare, der er ikke så meget andet end, skal vi bare komme i gang med at få spillet nogle kampe? Der er ikke så meget at komme efter. Holdopstillingen er selvfølgelig den stærke, som vi altid plejer at stille op med. Det er Robert Sanchez på kassen, Reece James, Thiago Silva, Virgil van Dijk og Ben Chilwell nede i forsvaret. Midtbanen består af Caicedo, Enzo Fernandes og Marcos Llorente nu med sin vante CM-position. Come on! Og så har vi altså front trioen Raheem Sterling, Vinicius Jr. og også Nkunku med sin rigtig position. Vi spiller på Legendaris igen. Vi prøver at blive ved med at give den en chance, fordi det selvfølgelig bare er lidt mere udfordrende, og det er lidt sjovere at se på, end at jeg vinder 5-0 i alle mine kampe. Så ja, lad os bare komme i gang. Bournemouth, det er en god mulighed, det der. Wow, okay. Første chance i kampen. Den skruer de på. What? Ja, det var jo ikke lige den start, man havde håbet på at få. Jeg har basically ikke haft bolden. Jeg har ikke haft bolden, siden den blev, givet op. Så lidt skidt. Ja, det er meget fint det her faktisk. Reece James. En mulighed. Måske kæmper sig lidt igennem. Finder en Nkunku. Finder en Caicedo. Det var egentlig ikke ham, den var til, men vi får afsluttet. Ikke helt dumt. Og vi har bolden endnu. Finder Raheem Sterling. Og Der skal vi sgu ramme målet der. Det er godt det der. Godt pres. Finder en Nkunku hurtigt. Ind til højre skøjten. Det fik jeg ikke lov til. Bro, jeg laver en ball roll. Han står klar. Åh, hvor er det typisk. Men det er fint, at vi kommer til gode chancer her. Vi kan sagtens komme tilbage. Vi ligger et højt pres, og det kan de ikke spille sig ud af. Det er flot. Sterling kommer her. Det er en Nkunku. Hvem har vi ind foran? Er det Sterling? Det er Vinicius Junior. Og så er den der. Hvor er det vigtigt. Vi ligger højt pres. Vi har basically siddet på kampen lige siden de kom foran 1-0. Og det er fortjent, at vi udligner her med et fantastisk veludført angreb. Det skal vindes. Lækkert. Fortsæt. Det må ikke få en chance. Come on. Vi skal lige holde den til halvleg her. God aflevering. Der er offside. Det er surely. Oh my god. Der er hjørnespark. De får den simpelthen også. De får simpelthen lov til at sparke hjørnesparket, selvom vi er i 3. minut overtid. Den skal du have, Robert Sanchez. Det er fucking løgn. Det er fucking løgn, bro. Åh, er det langt ud. Hvor er det så til grin, sådan noget der. Der skal selvfølgelig bare føre det sag i første omgang, men også bare dumt, de får den mulighed der. Ja, sådan kan det gå, så hurtigt kan det gå. De har ikke haft en skid lige siden deres første chance, så scorer de på den anden mulighed, de har. Meget, meget frustrerende, det der. Det er for nemt. Det er alt for nemt. De kommer til muligheder der. Det er en kæmpe chance, de har til at gøre det til 3-1. Men det er simpelthen for nemt for dem at spille sig igennem. Meget, meget frustrerende. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg har at skyde med. Ikke sådan det helt store faktisk på bænken. Det er virkelig ikke meget, jeg kan gøre. Men spørgsmålet om vi skulle prøve med lidt en anden formation måske. Lad os lige få en Vini her. Og hvis vi nu kører... Nu bliver det så offensivt, men why not? Hvis vi kører det sådan her, og så lige får en Sterling hernede. Og så en Nicolas Jackson, er det, ja, yeah, det er vel det bedste, vi kan gøre, I guess. Og det er en god mulighed, det her. Rigtig fin løb af Sterling. Kommer ind i boksen, finder en Nkunku, og jeg skulle have afleveret videre. Åh, hvor er det dumt, jeg ikke når at se den. Har den endnu.
lækkert det her. Åh, vi kan ikke helt få afslutningen af stedet. Det er så synd. Vi ligger ellers et godt pres på, at de kan heller ikke rigtig komme væk med bolden. Vi har den faktisk endnu. Også fint det her. Den kommer i løbet. Ja, der kommer sådan set en. Vi kan ikke nå at få sendt den videre til ham. Og spørgsmålet er, om den her kamp, den kan nå at reddes. Ja, et minut lagt til. Så skal vi vinde bolden her. Gør vi desværre ikke. Og så, oh my fucking god, man. Ja, så er der ikke så meget at gøre. Ja, den spiller selvfølgelig videre. Okay. Oh man. Igen så giver dommeren bare 40 minutter over tid. Altså, var det åndssvagt. Og så flørter han vel af. På et andet tidspunkt, når han har lyst. Nej, okay. Altså, ja. De fik lov til at spille til 5 minutters overtid. Okay, what the fuck, dude. Ja, yeah, ja, yeah. Whatever. Whatever, Philip Billing får et mål her, og det der, det er bare åndssvagt. De har tre chancer, Bournemouth, og score på dem alle tre. Så det er meget dumt. Ja, yeah, frustrerende kamp. Meget, meget frustrerende kamp. Også fordi, vi er klart det bedre hold. Skaber de bedre chancer. Ja, så scorer Bournemouth på de få chancer, de har, hvor jeg også laver nogle dumme forsvarsfejl for at give dem målene. Så det der, det er bare sådan et resultat, der, ja, hvis man lige strammer op en gang, så kommer det aldrig nogensinde til at gentage sig. Så ja, der er ikke andet end bare at komme videre herfra. Men anyways, vi hopper videre. Endnu en svær modstander venter os her. Eller endnu en svær modstander. Bournemouth har ikke nogen svær modstander, men en svær modstander venter os her. Aston Villa. Vi har desværre taget vores første L i den her sæson. Aston Villa ligger selv på en 6. plads og har fået en okay start på sæsonen, så det bliver heller ikke ligefrem nogen nem kamp der. Men jeg tænker i første omgang, vi egentlig bare starter med det samme holdopstilling, som vi gjorde før. Igen, fordi jeg synes egentlig, vi spillede fint. Altså, det er basically noget bullshit, vi taber på, så vi skal bare køre benhårdt videre. Vi kører selvfølgelig, som altid, Robert Sanchez på kassen, Reece James, Fofana, Thiago Silva, Chilwell, ned i forsvaret med Caicedo, Enzo Fernandez, Marcus Lorenz på midtbanen og Sterling, Vinicius Jr. og Nkunku oppe foran. Så ja, det er comeback-tid. Comeback-tid, men ja, hvad mener man? Sådan en revanche-tid efter det nederlag før, så lad os, ja, let's get it. Det er fint. Rigtig fint, det her Marcus Lorenzo. Skal bare ind i feltet. Hvem søger den? Det gør Enzo Fernandez, og den skal simpelthen være der. Fint spil, det her. Sterling, kan vi lige komme ud, om det kan vi da? Finder en Kunku. Banen, den er sjaskvåd, men vi kommer alligevel. Jeg prøver at trække ind til hans højre ben i hvert fald, eller hans venstre ben. Det gider han ikke rigtig. Han gider ikke de der træk der i dag, en Kunku. Det var da utroligt, mand. Ben Chilwell med det efterfølgende hjørnspark. Den ligger egentlig okay, den der. Den ligger da perfekt, selvfølgelig gør den da det. Og det er Vinicius Junior, der stiger højst. Han kan score med fødderne, men han kan skud, og man må også score med hovedet foran vist der. Og det er en lækker kasse. Og vigtigt, vigtigt for os, at vi kommer tidligt foran. Tag bold. En eller anden spiller, der tager bolden. What? Er der ingen af mine spillere, der har lyst til at tage bolden i den situation? Robert Sanchez heldigvis stisker op med en lille fin regning der. Og heller bliver det fløjt til her. Okay, vi går til pause med 1-0-føring. Forhold til sidste kamp, der var vi bagud 2 ved pausen, så det der er en dejlig, fin ændring, kan man sige. En dejlig fremskridt, vi tager os Aston Villa. De ligger sig ikke fladt ned her. De har været troende et par gange. Det er ikke, fordi de er kommet frem til noget super vanvittigt, men man kan godt se, at det den er langt fra afgjort, den her kamp i hvert fald. Det er godt spillet, Aston Villa. Det er vanvittigt godt spillet. Fin redning af Robert Sanchez, det der også. Det er fint. En Kunku. Direkte ind til Marcus Llorente. Venstre skår i den. Den skal være der. Der skal kampen være lukket og slukket. Oh my days. Et fantastisk angreb, vi får sat sammen her. Lille kontra, vi egentlig kører. Fordi de selvfølgelig satte sig offensivt nu, Aston Villa. Men 10 minutter tilbage af kampen, sådan cirka. Og vi er simpelthen til lige at flere nogle udskiftninger. Så vi fører en Jackson ind. Vi fører en Mudrik igen. Og ved du hvad, skal vi ikke bare bruge så mange udskiftninger som muligt, tænker jeg næsten. Også fordi vi kan se, mange af vores spillere er egentlig sådan rimelig trætte. Så det tænker jeg vil give god mening. Kører en Gusto ind her, og så har vi en udskiftning tilbage, det tror jeg. Så gør vi det sådan der. Så er der i hvert fald lidt friske ben ind til at holde det sidste. Vi scorer på hjørnespark efter første halvleg, så lad os prøve at se igen. Og Vinicius Junior, han står klar igen derinde. Nej, han har skulle lige skiftet ud. Fuck sake. Nå, goddammit. Vi kører alligevel Sterling med indlægget den her gang. Lægger den ind til en meget fri Conor Gallagher, og det er faktisk ikke nogen dum chance, vi kommer frem til. Ja, så er der masser af plads til Modric, og han er lynhurtig. Men jeg kan ikke rigtig få brugt farten her, det er også fint nok. Caicedo kommer her, finder en Raheem Sterling, trækker over til højre benet, og det er igen en god mulighed. Jeg ved ikke, om det var dumt, at jeg gik lige på der.
Fordi der er faktisk lagt et minut til nu. Det sidste mulighed. Åh, jeg føler ikke, der var det så vigtigt. Jeg havde helt glemt timeren, da jeg kom til den chance. Jeg skal bare trække den ud i hjørnefladen. Men, mine damer og herrer, vi gør det altså her. Vi tager simpelthen en 1-0 sejr over Aston Villa. Og det er så vigtigt. Det er så vigtigt. Men jeg føler også, at jeg lærte virkelig de fejl mod Bournemouth der. Altså, hvor igen bevares. Jeg synes, det er nogle totalt åndssvage mål, de scorede. Som noget af det var lidt ud af vores hænder, men samtidig jeg kunne også have gjort med for at forsvare mod dem, og det får jeg ændret på her. Aston Villa kommer frem til nogle chancer, men ultimativt holder jeg dem fra fadet i langt de største del af kampen, så ja, ikke så meget at sige, det er bare lækkert at komme tilbage igen, og ja, endnu en base af Vinicius Junior, han har været fantastisk. Men med det sagt, det var jeg, så fortsætter vi jo bare, og ligesom, ganske ret ligesom i virkeligheden, jamen, så skal vi altså også møde Brighton i første runde, eller anden runde, eller whatever det er. Vi skal i hvert fald møde dem i Carabao-koppen. Vi skal møde dem i Carabao-koppen, ligesom vi gjorde i virkeligheden, så det skal nok blive interessant. Så ja, skal vi egentlig bare komme videre for sådan en holdopstilling? Og bevare, selvom det bare er Carabao-koppen, så stiller vi selvfølgelig stadig op med en nogenlunde stærk holdopstilling. Der er lidt rotation, det skal jeg høre til, men vi kører altså med Robert Sanchez på keeperposten, og så har vi Marco Stu, der faktisk lov til at starte den her gang, og også helt ny centerback pairing, vi har derinde. De Sassi og Badia Shield får til at starte sammen med Ben Chilwell på venstrebacken. Midtbanen ser ud, som den altid har gjort, Casado, Enzo Fernandez, Marcus Llorente, mens vi oppe i angrebet også kører med to nye spillere. Vi har Madueke og Mudrik på de to kanter, og Nkunku får lov til at starte igen. Jeg tænker, det vi gør her, det er, vi prøver også, fordi nu er vi nødt, som jeg altid siger, vi når det punkt hen i serien, hvor nu er der ikke rigtig så mange transfers, der er ikke så meget at se til, udover bare at spille kampe, så jeg skal selvfølgelig have ligesom at kørt nogle kampe igennem, så vi trods alt ikke skal sidde her og lave 40 episoder, før jeg er færdig med sæsonen. Så det jeg faktisk tænker, kommer til at gøre, det er, at jeg kommer til at køre det her spil højdepunkter. Så må vi jo se, hvordan det går. Okay, vi starter faktisk med et frispark på kanten af feltet. Madueke ude at tage det. Kan den spilles kort her måske? Det tror jeg faktisk vil være en fin idé. Finder. Det gjorde vi. Ja, vi smed den væk. Okay, vi fortsætter. Kontra til Brighton her. Goddammit. Jeg ved ikke, hvad jeg synes ikke, jeg rykker særlig meget på stikket. Det har jeg åbenbart gjort. Okay, vi får den afværet godt. Vinder vi bolden. Kan vi så få lov til at køre det? Kunne vi så ikke? Okay, goddammit. Vi får et frispark igen. Kan vi vide, om vi kan lave en rigtig aflevering den her gang? Det kunne faktisk være en god idé, tænker jeg. Caicedo, den her gang. Se, vi spiller bare stille og roligt lige til siden her. Lige til siden. Hvad? Jeg synes ikke, jeg peger den bagud. Jeg synes, jeg peger den til siden. Nå, anyways, vi har den der her. Oh, Madu, ikke? Faktisk en god mulighed med det kolde højre ben. Det var ikke så heldigt. Er det lækkert. Og finder ham her. Hvem har vi? Jeg ved ikke, hvem det er, men det er Marcus Llorente, nu jeg lige siger. Vi gør det til 1-0. Vi har så et helt tilfældigt angreb. Laver et klasse opspil. Og Marcus Llorente, som er kaptajn for dagen, simpelthen. Det vidste jeg ikke engang, han var. Men I'll take it. Han går forrest og scorer et mål. Wait. Den sprang bare der. Undskyld, hvad? Hvad er der sket? Der stod ind. Jeg har... Ha? Er der noget, jeg har misforstået? Please nede i kommentarfeltet. Sig mig, om der er nogen af jer, der har oplevet det her. Jeg har trykket spil højdepunkter. Men Brighton har scoret. Altså... De har vel formentlig kommet frem til en chance, som var et højdepunkt, som jeg skulle forsvare. Er der noget, jeg har misset? What? Bro, hvad? Det giver ikke mening. Oh well. Vi har et frispark. Nkunku får den her. Finder Marcus Llorente. Nej, det var Enzo Fernandez, sorry. Finder Llorente den her gang. Han får den faktisk igen her. Det kan vi ikke få nok ud af det der. Og hvad sker der så? Vi går simpelthen i... Forlænget spilletid. Okay, spændende. Vi går simpelthen i straffespark. Oh my god, what the... Okay. Ja tak, Sanchez. Okay, lægger stærkt ud. Okay, come on. Raheem Sterling. Pres på, vi sætter den i midten. McGill. God damn, han er lille ind i mål. Prøv at lægge mig til hans keeper. Han er jo sådan 1,70 eller sådan noget. Joao Pedro. Come on. Robert Sanchez, du er så vanvittig. Ikke i virkeligheden. Men i spillet er du vanvittig. Come on, Enzo Fernandez. Den her gang. Masser af fart på den bold. Skal sidde top corner. Og det gør den da. Come on, det er så vigtigt det her. Skal vi have 3 straffesredninger i streg. Insinsu, vi bliver stående i midten. Okay, det var så ikke det rigtige at gøre. Nå, ny chance til os her. Nkunku. Salas fam. He's got it. Oh my day. Sit down, Mike Jill. Det ligner, der du sidder ned, for du er så lav. Okay, det var hårdt. Det var undskyld. Der er hud lav til bolden. Robert Sanchez.
Der skulle jeg blive stående. Goddammit, der skulle jeg blive stående igen. Oh well. Marcus Llorente kan afgøre det, hvis vi scorer på den her. Løber til bolden. Vi prøver at sparke den i midten igen. Og det var det rigtige at gøre. Vi er altså videre om vinddagen her. Hvor er det vigtigt. Og jeg vil altså lige sige, at det her spil højdepunkt er. Jeg synes, det er sjovt at gøre normalt. Men sgu da ikke, hvis, de kan, hvis min modstander kan score, uden jeg kan få lov til at forsvare. Hvor kom det fra? Det forstår jeg. Ja, sådan er det. Bøjer. Det var fedt det her. Vi får en lækker straffesparksafslutning på den her kamp her, hvor vi bare er, vi var simpelthen solid, score på alle vores fire, Brighton score kun på to ud af deres fire, og så var det jo rimelig lige til, kan man sige, så ja, yeah. Mine damer og herrer, vi er videre i Karabagkøben, come on. Og med den dramatiske sejr i bagagen, så hopper vi videre til, hvad der kommer til at blive den sidste kamp i den her episode, det er mod Fulham. Vi skal til Craven Cottage, et meget lokalt derby, London, West London derby for at være helt præcis. Så ja, vi kan også se, for dem har faktisk også fået en fin start på sæsonen, 10 point. Meget fint for dem. Ligger nummer 9. Vi skal altså og jagte de 3 point trods alt. Så ja, lad os bare få det gjort. Og der kan vist umuligt være særlig meget at rafle om. Vi er selvfølgelig tilbage med den stærkeste startopstilling, som vi har. Robert Sanchez på kassen, Rhys James, Fofana, Thiago Silva, Chilwell nede i forsvaret med Caicedo, Enzo Fernandes og Marcus Llorente på midtbanen med selvfølgelig Sterling, Nkunku og Vinicius Junior oppe foran. Så er det Vinicius med en god mulighed. Står for Calvin Bassey. Det er 200 år at lave den der dribling, men alligevel kommer vi igennem. Det var den langsomste magispin, jeg nogensinde har set. Det var ikke helt dumt alligevel. Vi ved, vi er farlige på hjørnespark. Kan vi være det igen? Raheem Sterling finder ikke rigtig nogen. Den kommer til Vinicius Junior. Oh my days, brother. Han er så vanvittig. Tredje mål på tredje kamp, han spiller. Hvor er det vanvittigt. Og den her gang, det kan godt være, de andre mål lige var finde og sådan noget der. Den her, den tager altså lige number one spot for det flotteste so far. Tæmmer den stille og roligt. Og så hakker han altså til den på halvflugt, der er den der. Og den sidder så yderligt, at keeperen overhovedet ikke kan nå ud til den. En kuku. Vi kommer simpelthen igennem. Jeg aner ikke, hvordan. Men vi tager den da. En mod en mod keeps. Og så skal det da være 2-0. Hvor er det så vanvittigt flot udført af en kuku. Come on. Og det er super, super vigtigt oven i købet. Altså, at vi ikke bare lægger os fladt ned efter, eller ikke lægger os fladt ned, men altså, vi stopper med angreb, selvom vi kommer foran 1-0. Vi skal bare fortsætte. Jeg ved ikke lige, hvordan vi kommer igennem. Det giver ikke rigtig nogen mening, men vi klarer selvfølgelig ikke. Godt sparket ind. Det er faktisk godt lavet, det her. En kunku. Så er han der sgu på spil igen derinde. Jeg trækker lige præcis ind. Okay, hvad foregår der her? Hvor kommer det her fra? Vi strugglede mod Bournemouth, vi strugglede mod Brighton, vi strugglede mod Aston Villa, foran 3-0 efter 24 minutter mod Fulham. Det er, jeg skal ikke klage, en kunku med endnu en base, det er køligt lavet. Og det var det smukt. Og jeg er faktisk helt fri, en kunku, jeg skulle have set om noget før, man får den her til gengæld. Trækker over, og det er en god afslutning det der også. Og så bliver der fløjt til halvleg, mine damer og herrer, vi er dominerende over for Fulham, og af den grund tænker jeg også, at det er en perfekt mulighed til os, for lige at lige få lavet nogle udskiftninger, fordi der er som sagt mange spillere, fordi de simpelthen bare ikke er bedre, niveauet er ikke bedre på bænken, det er, så de kan kun blive skiftet ind i sådan en kamp, at vi så rent faktisk er foran. Altså, der er no chance, jeg sætter dem ind, fordi jeg skal jagte et eller andet resultat, så lad os bare gøre det. Gusto har lov til at komme ind, Lavia får lov til at komme ind, Gallagher får lov til at komme ind, Jackson får lov til at komme ind, og Modric får lov til at komme ind. Vi kører simpelthen bare 5 udskiftninger på det med det samme. Prøv her. Den er hjemme, den her kamp her. Vi skal bare hygge os nu. Det er faktisk en god mulighed til Fulham, det her. Det er godt spillet. Bilian finder alligevel. Finder Sanabria. Okay. Skidt. Skal vi lige passe på, at vi ikke bare smider det hele over styr her. Så er der en god mulighed her. Modric, du skal bare ud og abuse den pace der. Direkte kurs mod mål. Tag det lange træk. Det er også, og det er tæt på faktisk. Det er virkelig synd, at vi ikke får mig ud af den ellers meget, meget fin mulighed. Så kan det ikke vare længe, inden der bliver ført af. Måske kan vi lige få en sidste mulighed med. Faktisk meget fint lagt af det her. Enzo Fernandes finder Gusto af det.
fuck it, lad os prøve den. Lad os prøve den, Gusto. Ja, det er sgu i orden. Det er sgu i orden. Og hvor der så spillet 5 minutter over tid. Igen, jeg forstår ikke det her med dommeren ikke bare før af. Jeg synes, det er lidt ansvagt. Altså, nu gør det ikke så meget, fordi vi får en eller os, der har bolden. Men stadigvæk det er sådan lidt... Bare for at ikke kampen er afgivet for længst, men fint nok. Skal vi da lige have en sidste basse med? Modryk med afslutningen. Det er faktisk ikke meget, den mangler igen. Er det deres keeper, der skal op med en god redning? Og efter at have spillet 6 minutter af 2 minutters tillægstid, så bliver der altså fløjtet af her. Vi vinder altså den her kamp 3-1 mod Fulham. Og det er et statement at sætte her. Jeg vil lige sige, anden halvleg bevares, ja, vi laver alle de her udskiftninger her, og der... Jeg føler, det viser præcis, hvorfor jeg normalt ikke laver de udskiftninger der. Det er simpelthen, fordi vi blev decideret dårligere. Vi blev væsentligt værre af at sætte alle de andre spillere ind der. Og ender med at være totalt i kontrol til, at vi pludselig skal til at forsvare den her føring her. Så ja, lidt træls, men sådan er det. Vi tager sgu de 3 point. Og med det, mine damer og herrer, så kan I se her, vi er nået til oktober måned, hvor vi står over for Burnley. Men der har vi egentlig ikke gjort oktober før, og det gør, hvad vi var. Det er før os i kampen mod Fulham. Det, to be fair, det er også fuldstændig ligegyldigt. Faktum er, det kører for os lige pt. Selv, og vi begynder at spille lidt mere sådan fast på læggen dig, så det er alligevel det er meget ufødrende. Det er meget, meget svært og meget frustrerende at spille mod, men det gør selvfølgelig også, at det bliver mere interessant at kigge på, så I get it. Vi skal til mod Burnley, som sagt, næste kamp. Jeg har kun 3 point, ligger nummer 19, så jeg er omtrent lige så ringe, som de er i virkeligheden, så det skal næsten være 3 point, tør jeg godt love, men... Hvordan det kommer til at gå, det ser vi altså først i næste episode, mine damer og herrer, for det er bare alt det for den her episode. Så ja, mine damer og herrer, det har jeg sagt 40 gange før, men det er bare for at sige, kæmpe fornøjelse. Elsker det, I ser med. Det er så fedt. Nyd det virkelig, og jeg håber, at I derude nyder at se med os. Og ja, andet faktisk ikke at sige, en smid like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu, og så ses vi bare i næste video. Peace out.